Jeg sidder her sammen med Mathias og Andreas, og vi skal sidde og snakke om, hvad for nogle ting, der skal gøre vores liv godt. Hvorfor synes I, at masser af penge kan gøre et liv godt? Andreas? Så kan man købe, hvad man vil, og gøre, hvad man vil, for man har råd til alt. Hus, stoffer og narko og alt sådan noget. Hvad synes du, Mathias? Det samme. Præcis det samme som ham? Nemlig. Okay. Sæt den med slokkerne. Hvorfor synes I, at magt, at det kan gøre et godt liv? Fordi så har man noget at bestemme i samfundet. Og det er det. Hvad vil du gerne bestemme for samfundet? Det ved jeg ikke, det kan jeg ikke svare på lige nu, men man har i hvert fald noget, jeg skulle have sagt. Okay. Hvad synes du, Andreas? Hvad, Andreas? Jamen, magt, det er bare fedt. Sådan er det. Hvorfor er det fedt? Det ved jeg ikke. Det er bare fedt. Okay. Hvorfor synes I, at damer og fisse, det er et godt liv? Jeg skulle lige huske, du har skrevet fisser. Ja, det var en forkert skrivelse. Skrivelse. Men det er hvorfor synes du, at damer og fisse er et godt liv? Fordi det hører med til ens liv, og det er sundt at dyrke sex. Lige præcis. Godt, Andreas. Jamen, nu er det jo ikke sex, vi snakker om her. Nu er det damer og fisser. Ja, Det ja. er jo også... Der står sex længere ned på listen. Jamen, Damer og fiser er ikke det samme. Nej. Hvad er det nu? Nå, okay. Men det ved jeg ikke. Hvorfor vil du gerne have damer i dit liv? Er det for at få fisse, eller hvad? Egentlig er. Spændende. Er det det samme, du mener, eller hvad? Hvorfor synes jeg, at venner det er et godt liv? Er med til et godt liv? det var ikke mig, der skrev den på, så det vil jeg gerne lade være med at give min mening på. Har du ikke nogen venner der? Jo, men det er jo ikke, man skal ikke bruge dem til noget, altså. Hvis man har penge og magt, så kan man gøre, hvad man vil, og så skal man ikke bruge venner til noget. Så kan man købe nye venner. Ja. Hvad synes du, Mathias? Jeg synes ikke rigtig noget. Jeg synes bare, det er dårligt, Andreas, at han siger, at man kan købe sig til venner. Ja, man kan købe sig til venner, men de er jo ikke ens rigtige venner. Hvis du lader være med at sige, at du har røven fuld af penge, og du har venner før det, og så du siger, at du har mange penge, så vil de skulle stadig være dine venner. Ja, det er lige meget. Uanset om du har penge eller ej. Det er lige meget. Hvorfor synes jeg, at familie det er vigtigt? Fordi man skal Ja, det altid have gør en familie. Man har... Ja. Man får Det er omsorg. bare vigtigt. Fordi man får omsorg. Og krammer. Og krammer. Hvad mener du, Andreas? Hvad, Andreas? Det ved jeg ikke, det er bare vigtigt. Ja, Sådan det er er god det. Det er en af familie. livets store gåder. Det er sådan er det bare. Hvorfor synes jeg, sex er vigtigt? Ligesom jeg svarede på tidligere Svar igen. Det har vi i svaret. optagelsen. Sex er sundt og godt, kommer man på, hvem man har sex med. Det har vi jo sagt allerede. Men sig det igen. Vi har lige sagt det. Okay. Mener du det samme? Ja. Yeah. Det gør jeg. Hvorfor mener I, at berømmelse det er med til at gøre et godt liv? Så ved folk, hvem man er. Så fucker de ikke med en, hvis det er sådan, man er kendt for. Er det derfor, de har dræbt Tupac, eller hvad? Lad os lige til at sige det. Hvem har han der 50 Cent? Blev han ikke også skudt? Det tror han ikke på. Han tror ikke på, at 50 Cent er blevet skudt 9 gange. Det er sådan noget stunt. Men lige meget, så ved folk, hvem man er. Er Bruce Lee heller ikke død under en optagelse? Så ved folk, hvem man er. Det er det vigtige ved berømmelse. Så er man ikke bare en eller anden lille taber, som sidder hjemme i sin forældres kælder. Ligesom han, der spiller Edward for Twilight. Han er sådan en fucking taber. Men han er i det mindste kendt. Ja, Jake har sådan en lille chihuahua-hund-agtig ting. Det er bare super seriøst. Hvorfor er varme med til at gøre et godt liv? Det skulle vist være de varme lande, sådan. Var det ikke det, vi... Tropeferie. Vi er gerne på tropeferie. Dagen, Det er faktisk lige nede på stranden. Dagen lang. Året rundt. Det er altså ikke solbrand, hvis du... Det gør jeg ikke, når jeg står inde på mit værelse og kigger ud med et par kigger der, så bliver jeg jo ikke solbrændt. Et par kigger der. Ja, okay. Det var det, jeg havde at sige til det. Ja, faktisk. Så står der fuck sne. Det er kraftet med Koldt. nederen. Nederen, basker, puha. Og så er det hvidt. Nemlig, ikke når man har pisset i det. Det er kraftet med nederen. Sne, det skal bare skride.
Engelske bøffer. God mad. Ja. God mad. Hvad Så mere hvad? godt mad? Kød. Ja. Bare kød. Det er bare, man skal have noget, der smager godt, og noget, der er godt. Okay. Hvad alkohol? Sjov. Sammen med vennerne. Nogen af jer, Andreas. Det er rigtigt. Købe et diskotek fyldt med venner, så der har mange penge. Tja, det må man godt sige. Men så Det man... er grineren. Så laver man nogle ting, som man ikke ville uden alkohol, og man fucker op og laver nogle... slår folk ned og så lidt af hvert. Eller bliver slået ned. Ja. Man laver bare generelt nogle sjove ting. Når man er fuld, eller hvad? Spændende. Hvad laver du af sjove ting? Ja, det synes jeg ikke lige, vi skulle begynde at gå i detaljer lige nu, fordi at... Det bliver vi aldrig færdige. Hvad med dig, Mathias? Hvad laver du af sjove ting? Jeg laver sjove ting. Når du er fuld. Når jeg er fuld? Holy shit. Det ved jeg ikke. Jeg sidder og leger med fliserne. Med fliserne. Ja, for jeg vælter rundt. Nå, Det er ikke særlig morsomt. okay. Hvorfor er musik en vigtig del? Man kan også det der er sjovt. Musik er en vigtig del. Fordi hvis man interesserer sig for musik, så kan man udtrykke både sine følelser og alt muligt på musik. Fordi at man kommer op og kører af hardstyle for eksempel, så... Det er ikke musik. Det er det jo. Nej. Det er det. Hvad er musik så? Musik, det er instrumental, hvor man spiller på instrumenter. Det er musik. Det er ligesom noget. Hardstyle og techno og alt sådan noget, det der er en eller anden virus på en computer, der Det er lige det samme med, hvis man nu er til fest og sidder og hører Bob Marley, så bliver man jo også nederen, og så sidder man bare og drikker. Hvis man Jeg ser musik, jeg ser ikke Bob Marley. Hvis man hører hardstyle, så render man rundt, og så, hvis der er lige en eller anden, der kommer gående, så skubber man ham ned ad trapperne eller et eller andet sådan. Ja, det lyder som en god fest. Jeg er du ikke har nogen venner. Nej. Hvad så? Hvorfor er det vigtigt at prøve noget nyt og turde prøve noget nyt? Det ved jeg ikke. Fordi hvis man bare sætter en grænse, så er der ikke noget sjovt ved det. Ved livet. Nej, er det vigtigt at skubbe sine grænser der? Det er det i hvert fald, hvis man kan og vil og tør. Det er rigtigt. Du har ikke noget tilføje? Nej. Okay. Jeg har ikke nogen venner. Hvorfor er det vigtigt med glæde? Glæde, det er, men det er jo vigtigt, man skal ikke bare gå rundt og ligne en eller anden sur agurk hele tiden. Det er også Selv tak, trist. Ja. Så glæde, det er en vigtig del af ens liv. Hvad har du at sige, Andreas? Jeg ved ikke, jeg er sur hele dagen lang, så det... Nej. Skal du se, hvordan man bliver? Det er bare ikke fedt at være sur. Det er fedt at være glad og rende rundt. Man får et meget bedre liv, når man er glad. Hvis man spilder sin tid på at være sur, så har man intet at leve for. Man har det meget bedre, når man er glad. Og så er det først der, man mister venner. De gider sgu ikke sidde og se på, at man er sur hele tiden. Siger Mathias og smiler. Hvorfor er kærlighed vigtigt? Fordi kærlighed, det er en vigtig del også af ens liv. Fordi på en måde, så kan man jo føle sig, at man bliver værdsat af det modsatte køn. Nogle gange, Andreas. Nå. Hvad tror I meningen med livet er? Ja, Hvad meningen du med har livet også er, en nem ting at at spørge man om. skal udrette noget. Alle sammen er blevet født for at kunne udrette noget. Hvad tror du skal udrette? Og gøre dig glad. Tror du det? Ja, faktisk. Nå. Og det virker da meget godt, for du sidder og smiler lige nu. Hvad med dig, Andreas? Ja, det ved jeg selv. Afprøv spillemaskiner. Find ud af, hvad de kan. Nej, det ved jeg da ikke. Det er sådan noget. Det var da et dumt spørgsmål. Det var da et godt spørgsmål. Der er det gået 2000 år, hvor der er ikke nogen, der har fundet ud af det endnu. Og så Hvor skal mange du lige ting stille, sidder du og tænker på så i skal du øjeblikket? lige, så skulle du lige stille 2 HG-elever, hvad meningen med livet er. Altså, det er nej. Sådan. Det kan jeg ikke finde ud af, det ved jeg sgu ikke. Har I andet tilføje? Ikke som sådan. Okay. Men vi kan da spørge, nu hvor du er journalist, hvad du synes, jeg godt liv er. Ja, alle de ting, vi har siddet og ramset op. Ja, men hvor synes du glæde, det er en vigtig del? Hvorfor glade? Ja. Ja, fordi det er vigtigt at være glad. Og det kræver rundt at være skidesur hele tiden. Må jeg så lige spørge om noget, hvorfor er damer og fisse noget godt for dig? Eller hvorfor er det med et godt liv for dig? Kommer an på, Det er om ikke man mig, der biseksuel. skrev det på. Og det kommer også an på, om man er biseksuel eller man er lesbisk. Ja, senior.
Jeg er ikke Hvorfor tror du, jeg lesbisk. spurgte? Nej. Det var bare fordi, du ville vide det. Yes, men vi siger tak til Mathias og Andreas og Senja. Yeah. Moin. What's up?